Vi vil gerne forklare om årsager til mønsterbrud her, og vi starter med de strukturelle ændringer. For eksempel en hjemmegående husmor, der får et arbejde, og pludselig står barnet tilbage med et ansvar og skal lære at blive mere selvstændig, og måske komme i institutionerne og derved få sådan nogle andre rollemodeller end forældrene, og derved udvikle den sociale kapital og få en større indlæring og en større forståelse for samfundet. Og så har vi push-faktorerne, og de knytter sig til den enkeltes egne kompetencer og evner til mønsterbrud og vedrører den sociale forandring. Og så har vi sekundær socialisering, som er for eksempel institutioner, er med til at gøre os til selvstændige individer og kan hjælpe os med at få en uddannelse og give viden om samfundets regler og normer. Samtidig er rollemodeller, som blandt andet kan findes på institutionerne og i sociallivet, med til at motivere til at bryde den sociale arv, da vi reflekterer os meget i andre. Og så har vi ændring af den sociale kapital. Og hvis man for eksempel kommer fra et udsat fællesskab, bliver ens habitus påvirket, og man begynder at ligne den omgangskreds, man går sammen med. En ændring af den sociale kapital kan bidrage til at få en anden omgangskreds, flere kontakter, og derved lære mere og begå ændringer af ens habitus og få flere muligheder for mønsterbrud. Og så har vi den kulturelle kapital, og det kan være ressourcer i form af f.eks. viden, uddannelse, kunst og kompetencer, og hjælper til at kunne forstå samfundet bedre og til at udvikle sig og give evne til at fortolke og afkode kulturens koder og referencesystemer på den rigtige måde. Og så har vi velfærdsstaten, og velfærdsstaten kan bidrage økonomisk og rådgive familier til en bedre levestil og giver mennesker tillid og tryghed, så der er plads til fleksibilitet for alle i samfundet. Ja, hej hej.